Jeg er her på VVS 15, fordi jeg har været med til Danmarksmesterskabet i Skills inden for VVS, og der vandt jeg så. Og så er jeg her på VVS 15 for ligesom at lave en installation og vise, hvad jeg kan lave i Kobberrørsbuk. Jeg er præcis og god til at planlægge mit arbejde. Og så var jeg den, der havde den bedste installation af dem, der var med i finalen over i København til Danmarksmesterskabet. Så kan man se mig lave installationen, og man kan også komme og prøve at bukke i Alupix-rør. Det er sådan en konkurrence, vi har kørende her, hvor den hurtigste, der kan bukke et S-buk, vinder sig sådan nogle biografbilletter. Jeg glæder mig også til at komme rundt og se de forskellige stande og sådan, og snakke med nogle af de forskellige udstillere. Og så glæder jeg mig også til at snakke med folk, der kommer herhen og snakker med mig.